Malte, Oscar, Mikkel, Silas, Nikolaj, Løkke. Op med armene! Op med armene! Kom med Nikolaj! Klar til at modtage en for Nikolaj! Modtage en for Nikolaj! Der er kun en, der griber lidt. Værsgo, gå! Silas, du må gerne skyde. Ja, gå! Afsted med jer! Afsted med jer! Ja. Afsted! Tættere på. Fat i den. Det er godt det der, Malte. Så Silas, kom så der. Ja, det er godt. Kom så. Pas til hinanden, så man kan gribe den, ikke også? Over til Malte! Husk at få alle med. Ja, det er rigtig godt, Malte, det der. Over i den side, hvor bolden er. Ryk over i den side, hvor bolden er. Kom så, Oscar. Kom så, Oscar! Ja. Så er der mål! Kom det væk, mand. Du må have nødt til at sige. Vi skal sige... Hvem var det, der vandt